sensible. Jeg håber, du kunne lide det, du lige har set. Hvis nu du kunne det, så må du meget gerne give det et like, du må meget gerne dele, og du må selvfølgelig meget gerne subscribe. Pixel TV er en lille uafhængig tv-station, og det vi lever af, ja, det er, at det spreder sig. Så tak for det, og tak fordi du så med.